Endnu tænk, må jeg putte noget lyd på dig? Må jeg godt det? Og så briller på. Ja. Og så hutte på. Så det ej, men altså, hej. Hej. Det er ret vildt. Jeg har aldrig set dem så store i lysboks. Der var stadigvæk is. Jeg kunne se, der var unge, der var i gang med at fiske ved siden af det der store isbjerg. Så gik jeg derud, og så var det turister, der filmer. Det, jeg synes, du gør så fabelagtigt, det er at lave portrætter indenfra. Og ikke komme med en outsiders blik ind på noget. Og jeg er en outsider, der lige har mødt dig. Så hvordan skal jeg lave et portræt om dig? Det er dit arbejde. Ja. Det er mit arbejde. Ja. Ja. Er det bedre sådan her? Det skal være sådan som du. Det skal være, hvad du gerne vil. I dag har jeg en fernisering i Paris. Snart har jeg ferniseringer i Tromsø og New York. Det er ret crazy. Og så har man stadigvæk hjemme en gang imellem. Det er heldigt. Du er ikke sådan en kunstner, der har brug for at gå rundt og selv sætte op og hænge og bumme og... Heldigvis ikke. Nej, så kan jeg nemlig være hjemme længere tid. Ja. Ja. Det er en god ting. Ja. Ja. Vil du kunne leve uden at fotografere? Ja. Ja. Det tror jeg. Der er vigtigere ting i livet end at tage billeder. Udstillingen hedder Keepers of the Ocean, men der er også Soon Will Summer Be Over. Skal vi starte med hunden? Ja. Det er jo min søster og hendes første hund. Nio. Når du vælger at tage et billede af din søster og med sin hund, hvad er det for en fortælling, du kan mærke, der er der? Kan du ikke høre det? Søster og en hund. Giver det ikke mening? Jo. Det giver så meget mening. Ja. Så hvor jeg kommer fra, hvor familien er mega vigtig, men man stadigvæk går på hundeslæde. Du kunne ret kameraet så mange andre steder hen. Ja. Er det nødvendigt at tage til andre steder? Nej, ikke nødvendigt. Hverdagen er meget bedre. Er det ikke det? Jo. Jeg skulle lige lære, hvordan man er fotograf i Mediumby. Vi er så heldige i Grønland, at vi lever i moderne og traditionelle liv. Og så når det støder af hinanden, så er der mange spørgsmål. Så det er følelser, der kommer på grund af livet i tradition og moderne liv. Jeg tog til Ranach for at tage billeder for nogle år siden. Ja, det er 2 år siden. Ved du det? Det er det. Ja, det er allerede 2 år siden. Det føles som det var i år. Så mit navn kommer derfra. Så tog jeg mit navn hjem og mødte mennesker. Altså, nogen lader mig tage billeder, og nogen lader mig ikke tage billeder. Det kommer an på dagen om mennesker, tror jeg. Hvad skal vi kigge på? Måske den? Ja. Det er et billede fra Ranach af en mand, der hænger ude foran sit hus
Jeg tog billeder fra den anden side af gaden. Jeg ventede på den der bil der. Jeg vidste ikke, om den var med eller ej. Man skal lige lege med. Hvis den var med, så var den bedre. Hvis den var ikke med, så var det også okay. Det er hverdagen. Det er ikke noget med, skal du lige det og det. Jeg venter bare. Man venter på, at det sker noget, der vil se godt ud, eller vil fremme følelser. Kan du mærke, når det kommer, når du så sidder og venter og ser? Ja, han var i gang med at fortælle en historie. Ja, der er også en del orkestrering i det med dig, der sætter spejlet op. Er det... Hvordan opstår det? Der var den der spejl, og så troede jeg den, og så var han i gang med at fortælle en historie. Jeg prøvede, og så pegede han, og så tog jeg et billede. Naturligt, unaturligt. Ja. Han er her snart. Han er her ikke endnu. Der er han. Jeg skal lige hjælpe ham. Han er... Jo. Hey. Hei. Hei. Filmen løpspoler. Noen ting som var. No, sa sarap po dapiga. Doon lang sa naman daw. So, no mo. Ja. Hun ting som var. Nej. Det er Ane og Anders, som laver portrætfilm af Innotek, og også lidt med dig, tænker jeg. Og kommer til at følge det næste døgn. Kan du så for et kamera, du tog det med? Ja. Det er en, jeg har fået fra en ven. Ja, jeg blev overtalt af en ven, at jeg skulle købe hans kamera. Så begyndte jeg at bruge den. Og så fandt jeg min fars gamle kamera, den brugte jeg ret meget også. Så fandt jeg min onkels og bedstemors og bedstefars kamera. Jeg har ikke engang brugt min lillesøsters plastikkamera. Sådan see-through pink. Ja, jeg bruger mine venners og families kameraer. Det er nice. Hvad sker der, når du får et kamera i hånden? Nysgerrig. Hvilken slags billeder den tager. Er du sådan en, der er optaget af, hvad sensor der er i? Og, Nej, jeg sætter den på automat, og så tager jeg billeder. Da jeg begyndte at tage billeder, der jeg kunne regne ud med øjnene, hvor hurtigt lukketiden skulle være, og så hvor hurtigt hvor lille f-stop skulle være. Og så kunne jeg regne ud med øjnene. Jeg lærte og ulært senere. Ja. Der er mange ting, jeg har lært og ulært. Man prøver at undgå det, man har lært. Hvorfor har du taget det billede? Jeg skulle tage et billede af min hjemby. Jeg var født, og så havde jeg en mor og far, og så min far havde allerede en konditori. Ja. Det var lige før det blev skilt herovre. Det blev skilt efter et par år fra det billede. Jeg har taget mange billeder, mens de laver kager og brød. Jeg kan ikke lide kage. Jeg havde en udstilling derhjemme, da jeg gik på 3G. Og så sagde hende, der fik mig til at udstille, at der var en fotoskole i København, der hedder Fata Morgana. Det var så svært for mig. Jeg vidste ikke, hvordan man taler om billeder. Jeg sagde ikke så meget hele det år.
Der var kun få ting, jeg sagde, når du spørger, hvad synes du om den der billede? Så sagde jeg, at der var god stemning, eller der var ikke god stemning. Men allerførste Artist Talk, der afslog jeg næsten alle spørgsmål. Nu er jeg blevet meget bedre, heldigvis. Ja. Hvad sker der, når du tager et kamera i hånden? Hvad er et kamera for dig? Det er lidt ligesom at blive interviewet. Synes du ikke det? Er det det? Det ved jeg ikke. Er det det? Det er lidt ligesom at være en kaptajn. Bare ingen ved det. Det er lidt ligesom at blive interviewet. Hvad gør det ved dig at skulle genfortælle sig selv? Heldigvis er jeg ikke god til at tænke. Det tænker jeg ikke. Nogle gange prøver jeg ikke at tænke på ting. Det er noget, der hjælper. Ja. Jeg tænkte virkelig meget, da jeg var yngre. Ja. Det gør mig ked af ting. Ja. Så har jeg slippet for at tænke for meget. Nogle gange gør det mig ked af, fordi jeg føler mig, at jeg sælger mig selv. Ja. Fordi jeg er så åben til interviews. Ja. Men det er også det. Det er jo det, jeg skal. Ja. Jeg er min egen produkt. Ja. Nå, men altså, nu er vi jo bare i gang, kan man sige. Ja, skal vi bare ikke fortsætte? Skal vi bare fortsætte? Nå, det er også så. Der. Ja. Det er dig. I selfie mode. Men hvis du fik kameraet, Anders, prøv at give Inutech kameraet. Er det sådan der? Yes, så kan man se... Så skulle lyset være sådan cirka rigtigt. Den er god nok, du filmer. Den filmer I nu. Mhm. And den er oppe top. Det er ham, der filmer. Altså, jeg tænker, at han kunne egentlig lave portrætter af sig selv. Men han siger, at det er mit arbejde. I må opleve et fokus, der handler om jeres kunst, og så må I også opleve, og sige, hvis det er forkert her, men oplever I ikke også, at der følger en masse politisk eller strategisk, eller den nye generation, altså føler ikke, der følger sådan noget med at være de kunstnere I er, eller hvordan er det? Nogle gange får jeg store spørgsmål om geopolitik, og hvad sker der med de unge? Ja. Men nogle gange så er det sådan, hvordan føler I global opvarmning? Og så er der andre ting. Som jeg ikke kan svare. Altså, der er mange spørgsmål, jeg ikke kan svare, der er mange, jeg kan svare. Og lige den der hånd, den har ingen tatoveringer. Hvad sker der for det? Stadigvæk ingen tatoveringer. Så gør vi sådan her. Så, kom de frem. Nej, der er for mørkt. Når for mørkt, så skal du have en blænde ned. Bare jeg vidste, hvordan man bruger en kamera. Ja, jeg vil gerne have tatoveringer over hele mit krop. Er det rigtigt, du skulle have en tatovering her? Og hvad vil du fortælle, hvad det er? Ja, det er en tegning af årssæsoner, men det handler om Silla. Bevidsthed udenfor. Silla betyder bevidsthed. Silla betyder naturen udenfor. Silla har mange betydninger.
Jeg er stadigvæk nødt til at bede, jeg tror stadigvæk, jeg er nødt til at bede om noget hjælp for jer to. Hvad ja, det er nødt til det. I know I have to do the work, men ja, tak. Hvad skal vi gøre? Altså, skal vi gå på bar? Den her, det er en menneske. Jeg skal have tatovering her. Nå, fedt. Ja. Når jeg kommer tilbage til nu. Hvad skal du have lavet? Det er en tegning af årssæsoner i Arktik. Som også betyder Silla. Det betyder hvad? Silla. Og Silla også betyder, at man har consciousness. Hvordan er det, vi laver en film om dig? Fordi her, nu prøver vi noget andet. Det er sådan et meget klassisk interview. Både et klassisk setup og nogle meget HV-spørgsmål, jeg stiller. Hvordan synes du bedst, vi fanger dig? Er det på den måde, vi har gjort her i dag, stille og roligt? Eller var det den måde, vi gjorde i går, hvor det var mere pjattende? Begge to er fint, men vi har meget lidt tid. Så for den tid, vi har, så er det ret fint, begge to. Men du siger en meget vigtig faktor. Vi har meget lidt tid. Ja. Har du normalt bedre tid til at fange dine portrætter? Nej, jeg bruger meget lidt tid til at tage billeder. Jeg bruger mere tid på at være sammen med mennesker. Inutech Stork's work highlights not only the significance of Kalallisut art, but also the remarkable beauty and uniqueness of Inutech's photographic vision. This image of Greenland is nuanced, it's vibrant, and I think it's profoundly human. So what I'm going to say is thank you for coming. And I was supposed to be hunting now, but now I'm here on my own with my friend, and we're going to listen to him later. So thank you.